tell me. Velkommen, Viggo Mortensen. Det er ikke hej, velkommen til. Det er ikke ligefrem hygge, der står øverst på plakaten i filmen her. Så jeg tænkte, vi skulle skabe lidt hygge herinde. Og jeg ved, du er helt vild med det her, som hedder mate. Som er en særlig form for te. Har jeg kommet til i? Ja. Har vi gjort det rigtigt? Det håber jeg, vi har. Ja. Hvorfor er det så? Jeg tager det ikke med sukker. Ikke med sukker? Tænker du meget over, hvor sundt du lever der? Hvad gør du i det? Du er sur på det her, med på. Det skal han godt nok. Er det godt nok? Jeg bliver nødt til at prøve. Fortæl mig, hvorfor det er så, hvad der er godt ved det. Hvad er sukker? Der er nok lidt sukkergris i forhold til. Det er meget kraftigt. Nej, det er jo ikke det til dig. Det er meget sundt. Fortæl mig, Viggo, hvor vigtigt det er for dig, hvordan du lever. At drikke det her. Det er meget vigtigt. Jeg drikker det til dagligt. Gør du det? Ja. Går du meget op i... Det er sundere end kaffe. Altså, jeg gør lige kaffe, men det er lidt bedre. Prøv det her. Det er jo meget noget, vi forbinder med hygge at sidde sådan her, synes jeg. Og hygge, det er jo noget, der er ekstremt dansk. Er du god til at hygge? Ja, det kan jeg da. Hvad er hygge for dig? Det er lidt bedre, det her. Det er at være sammen med folk og have det godt sammen. Ja. Det er næsten ligesom en vandpibe i gamle dage, eller? Ja, det er. Jeg bliver også nødt til at spørge, når jeg ser den scene herovre, ikke? Det røg i munden på mig, da vi så scenen igen her. Ed Harris, han er så rå at se på. Han er en dygtig skuespiller. Ja, han er. Ja. Ekstremt dygtig. Og William Hurt er også med. Og de to beraner, ikke? Men de var lige så villige begge to til at samarbejde som alle de andre skuespillere, der var med. Og derfor er den en god film, synes jeg. Men den er underholdende og meget udfordrende for publikum, synes jeg. Den film. Er det sådan, at når der sådan ligefrem er 3 verdensstjerner, der er i samme rum der, med William Hurt og Ed Harris og dig selv, er der så konkurrence om, jeg har hørt rygter om, at det er altid gode på, hvem der har den største trailer? Det tror jeg ikke. Ikke med os, i hvert fald. Det var der ikke mere? Nej, ikke med os. Men det sker. Det har jeg hørt om. Men jeg har ikke oplevet det før. Det er rigtigt nok. Det var der ikke noget her? Nej. Okay. Nej, det var godt. Der viskes jo rygter om Oscar, og det er jo så sjældent, at man får lov til at spørge hovedpersonen selv. Har du hørt nogle rygter om, at denne her film og din indsats i filmen skulle måske være en af dem, der kunne forestille sig at gå hen og give en nominering til en Oscar for bedste mandlige hovedrolle? Ja, lidt har jeg hørt om det, men mere har jeg hørt om David Cronenbergs chancer, instruktøren, hvor jeg tror, at han har fortjent det. Han har lavet film i næsten 30 år og gjort godt. Ja, en film i 20 år har gjort det godt. Hvem en nominering til dig? Ja, det vil være... Det vil sikkert være dejligt på en eller anden måde, og min familie vil nok være glad for det, men ærligt talt er det ikke noget, jeg søger eller har så meget brug for. Er det virkelig rigtigt? Jeg tænker, at som skuespiller at få en Oscar-nominering, det vil da være... Ja, men der er så mange skuespillere jo, og jeg synes, det er lidt mærkeligt at give præmier for kunst. Ja. At sammenligne forskellige film, eller malere, skuespillere, instruktører. Jeg synes i grunden, at det er lidt mærkeligt, men det vil være dejligt på en måde, men på den anden side er det ikke noget, der hjælper mig som skuespiller at gøre et godt arbejde. Det hjælper mig ikke. Og i min eget liv, så det er ikke noget, jeg mangler og har brug for at gå og tænke på. Så hvis det sker, så sker det. Men karrieremæssigt kunne du måske godt give nogle gode tilbud, men det får du i forvejen, og har jo i den grad fået efter Ringens Herre. Der er det vel væltet ind med manuskripter. Ja, altså heldigvis har jeg mere nok arbejde. Mere nok at lave. Så... Men hvor fandt du ud af, at du ville være skuespiller? Da du rendte rundt og legede vikingerkobber der som drengen i Argentina og Venezuela. Hvornår tænkte du nu, at jeg vil være skuespiller, når jeg bliver stor? Det ved jeg ikke. Ja, du sagde, da jeg var ung, og da jeg var barn, og så blev jeg voksen og blev skuespiller, men jeg tror ikke i virkeligheden, at jeg bliver ret voksen. Og det kan man ikke tillade sig, hvis man vil være en rigtig skuespiller. Det hører ikke til. Så kan man ikke tillade sig at blive voksen? Nej, det er skærligt.
Men det er vel også fedt at få lov til stadigvæk at være barnlig og være dreng? Ja, men bruge fantasien og forestille sig, hvordan det vil være at være en anden. At se tingene på hvordan synspunkt. Det er sjovt. Det som i grunden det er at lege. Hvis man gør det godt, så samarbejder man med andre, der gør det samme, der leger sammen. Og jeg synes, det er sjovt. Det er måske det sjoveste med at være skuespiller. Føler du ikke, at du er heldig at få lov til at lege dig til en formodet ganske pæn månedsløn? Ja, at man får betaling for at være med i en film instrueret af David Cronenberg. Ja. Det er ret specielt. Og jeg er klar over, at jeg er temmelig heldig. Jeg giver den opvækst, som du har haft, jeg sidder og kigger på, hvor du har været henne, da du blev født i New York, og så har du haft en barndom og ungdom i USA, Argentina, Venezuela og Danmark. Har den sådan blandet opvækst mange forskellige steder, har den gjort dig stærk, eller har den gjort dig rodløs? Jeg ved det ikke. Jeg går ikke og tænker for meget på det. For det første kan jeg ikke gøre noget ved det. Sådan er det jo. Sådan har det været. Og ja, det giver nok muligvis nogle fordele til skuespillere, hvor man skal bruge fantasien og forestille sig, at det er for eksempel den sidste film, jeg lavede, så spillede jeg en spansk soldat. Jeg er jo ikke spansk, jeg er heller ikke soldat, men det var jeg, så. Fik du til at prøve at være det? Ja. Har du mere af den her te? Løst, fordi jeg kan vise dig og vise tyskerne, hvordan man gør det i Argentina. Fordi I vidste ikke, at jeg har gjort det forkert. Jeg kan forberede. Ja. Vi ser, om vi kan nå at skaffe noget. Kan du så ikke i mellemtiden, så vil jeg godt lige vise dig, fordi du er jo som sagt også haft en del i liv, hvor du må gerne drikke vand, hvor du har arbejdet som tjener ved Røde Hurtigkar, og du har også været tropfører i Esbjerg, så du har oplevet mange forskellige ting. Ja. Men du har jo også stadigvæk familie hjemme i Danmark, og vi har faktisk et klip, som jeg synes, du skal se her med din faste Tulle. Du kan kigge med derovre. Okay. Det er et meget forskelligt liv, og det er jo også der, han har sin opgave med stadigvæk at holde benene på jorden og være det hele menneske. For man kan meget, meget hurtigt blive spist af Hollywood. Og det er i hvert fald indtil nu lykkedes ham 100% at blive det hele menneske stadigvæk. Faste Tulle siger, at det lykkedes dig indtil videre ikke at blive spist op af Hollywood. Hvordan har du gjort det? Ja, hun har tjent sine penge, så til at betale der. De penge, jeg gav hende, for at sige det. Det ved jeg ikke. Jeg vedligeholder det, der hedder mit privatliv, så meget som muligt. Og altså, når jeg laver film, så er jeg ude med publikum og med masser af mennesker. Men når jeg er hjemme, så er jeg hjemme med min søn og med familien og vennerne. Så jeg holder mig sådan, ja, jeg har det godt hjemme, og det er ikke ændret så meget, så synes jeg. Når jeg kommer til Danmark, hvis det er muligt, så besøger jeg familien, ligesom jeg altid har gjort. Jeg synes også, vi skal finde noget, fordi det er svært nu at se, hvordan man gør det her. Men mig heller give dig noget, som du sætter stor pris på, når du kommer hjem, fordi det bestilte du faktisk. Det kunne lade sig gøre på en ristet med brød. Det var godt. Så vi sørger godt for vores gode gæster. Mange tak. Så er vi ikke nervøs mere. Nu siger jeg det der, nej, nu så kan vi jo tage det, men nu du siger det der med at være privat, så tænker jeg også på, at derfor vil jeg formentlig heller ikke komme ret langt med at sige, at i filmen her, der er det jo meget to sider af hovedpersonen Tom Ståhl, man ser. Man ser meget, at der er mere end det, der sådan umiddelbart møder ansigtet, det man ser. Så hvis jeg spørger dig om din bedste hemmelighed, eller din anden side, vil jeg så slutte godt for det? Må lige tænke, ja, det kan godt være. Men skal vi ikke, skal vi spise det her? Vi skal hellere spise, jo. Så vil jeg sige til folk, at filmen A History of Violence har premiere i danske biografer 11. november. Og der er i hvert fald nok til at gå i biografen sen. Det er en skræmmende film, og der er mange hypoteser, der bliver trukket frem i lyset. Kakaomælk! Skål! Og så sammen med Viggo Mortensen, det er der stort det her. Så skål, og tusind tak fordi du kom. Så er jeg bare tilbage og sige, at det var verden i dag, som vi har valgt at beskrive. Om lidt så er der nyheder
Og uden stjerner, så ville biografen jo bare være et huggerum, og himlen ville godt nok være mørk. God aften, Danmark.